I denne her video vil jeg gerne vise jer, hvordan man kan bruge en stemme til Android til at både indtale og få oplæst tekst. Og hvis jeg åbner min telefon op, så finder jeg lige en side her, hvor jeg har mine apps installeret. Det man skal have installeret, det er Swype plus Dragon, så hedder den Acapela TTS Voices, og så vil jeg bruge Chrome her. Hvis jeg lige viser jer først Swype, så skal man lige ind i indstillinger og slå det til, når man har hentet det. Det vil jeg ikke vise lige her, men det kan I få hjælp til, hvis I har lyst til det. Ellers så trykker man henter selvfølgelig Acapela inde i Play-butikken. Så åbner man den op, så skal man tilkøbe den danske Mette stemme eller den danske Rasmus stemme, hvilken eventuelt bare et enkelt af dem. Hvis man så går ind under her, så får man sådan en testside frem, og det er den, jeg vil prøve at vise jer, hvordan man kan bruge den. Der er en tekst herinde i forvejen, hvor man kan høre stemmen. Jeg lige afspiller. Hej. Jeg er den danske stemme fra Acapela. Talesyntesen er hurtig, effektiv og af høj kvalitet. Prøv at få en af dine egne tekster, som passer til dit daglige brug, oplæst. Herinde så kan man slette teksten ved at trykke på den her. Så får man sådan en helt blank side. Og hvis man så prøver at gå ind på for eksempel Chrome, der havde været inde at finde statsministerens nytårstale, og den vil jeg gerne have læst op. Så markerer jeg ved at holde min finger inde her, og så markerer jeg lige med pilene her, bare lige et afsnit af den. Dertil. Og så trykker jeg på kopier heroppe i toppen. Der er sådan 2 hen over hinanden dokumenter, og nu er den så kopieret til udklipsholder. Så går jeg ud af appen igen og ind i Acapela her. Så holder min finger inde her og siger indsæt. Når jeg så trykker på play her, så vil den læse teksten for mig. Det talte ord gælder. God aften. For nogle uger siden deltog jeg i mindehøjtideligheden for Nelson Mandela i Sydafrika. Det var bevægende at opleve den store betydning, som Mandela har haft for mennesker over hele verden. Men det var også livsbekræftende at mindes et stort menneske. Så man vil kunne få læst teksten op. Man får den ikke markeret under oplæsning, som man kan i andre dyre programmer. Men man kan lige få læst hurtigt, kort tekster op, som man har brug for.